Vores første og vigtigste råd til jer derude er at holde struktur over jeres hverdag. Prøv så vidt muligt at holde fast i jeres vante rutiner, f.eks. sengetider, arbejdstider, spisetider og pauser. Vi anbefaler at bruge et kalendersystem enten på jeres computer eller telefon, eller I kan bruge jeres fysiske kalender til at få overblik over jeres dag. Tag forskellige farver tuscher og giv hver kategori en farve, så arbejde f.eks. kan være blå, pauser grønne og fritid lyserød. På den måde får I et godt overblik over jeres dag og opnår struktur i en ellers uvant hverdag. Hvis ikke du har en fysisk kalender, så kan du lave et skoleskema på papir og bruge post-it notes på samme måde som de farvede tuscher. For at føle dig bedst muligt klar til at tackle dagen og beholde lidt struktur og orden, er det en god idé at tage dig lidt af dig selv og huske at tage et bad, så man stadig føler, at man gør sig klar til dagen. Pas på med ikke kun at gå rundt i dit hyggetøj, men tag den type tøj på, du plejer. Det er med til at opdele arbejdstid og fritid, så du har dit arbejdstøj på, når du arbejder, og kan trække i hyggetøjet, når du skal slappe af om aftenen. At arbejde hjemmefra er en udfordring, da det er et andet miljø, end du er vant til at arbejde i, og der er mange flere måder, du kan blive distraheret på. Derfor skal du tilpasse dig dine nye omgivelser, men vigtigst af alt, så skal du tilpasse de nye omgivelser til dit arbejde. Sørg for eksempel for at rydde op omkring dit arbejdsplads, så du sidder ordentligt og ikke bliver forstyrret af eventuelt rod. At der er ryddeligt omkring, der gør, at du bedre kan holde koncentrationen på dit arbejde. Luk alle ikke nødvendige faner, som f.eks. Facebook. De tager opmærksomhed og kan være forstyrrende elementer i dit arbejde. Får du behov for at bruge dem, kan du altså åbne dem igen. Gør det til en vane ikke at have den slags faner åbne, men du har brug for dem i dit arbejde, og sluk desuden telefonen og lyden der er på, og læg den væk uden for rækkevidde. Du kan blive forstyrret af mange ting i dine omgivelser, både biblende husholdningsmaskiner og andre personer. Derfor kan det være en god idé at søge væk fra forstyrrelserne, når du skal arbejde, eventuelt i et separat lokale, hvis det er muligt. Bor du sammen med andre, så kan det være en idé at lave en seddelordning. På den måde ved de personer, du bor sammen med, hvornår du har brug for ro til at arbejde. Indret dit arbejdsfelt efter, hvad du skal. Ha' din kalender og dine bøger, du eventuelt skal bruge i nærheden, så du nemt kan tilgå. En anden vigtig ting er at sørge for at have noget vand, kaffe eller te og nogle snacks med på din arbejdsplads, så du holder energien oppe, mens du arbejder, uden at skulle afbryde dit arbejde for at gå i køkkenet. Når dit glas eller krus er tomt, så tag 5 minutter, hvor du går ud og fylder op. Det holder også energien ved lige. Men hold kun de lange pauser, hvor du har planlagt dem, så holder du fast i strukturen. Men for guds skyld, husk dine pauser. De er meget vigtige for energiniveauet, koncentrationen og ikke mindst din effektivitet. Når man sidder længe og arbejder, er det vigtigt at have en god arbejdsstation med mulighed for variation. Vi anbefaler, at man sidder på en kontorstol med hjul, der har mulighed for at blive indstillet på forskellige måder. Desuden er det godt, hvis man har et hæve-sænke-bord, så man kan komme op og stå, mens man arbejder, for at aflaste ryggen indimellem og skabe lidt variation. Har du kun en faststående stol, har du dog stadig mulighed for variation på forskellige måder. Ryk rundt på stolen, så det passer dig. Kun du kan bestemme, hvordan du sidder bedst. Er din stol fast, kan det dog være en god idé ofte at stille sig op og variere sin stilling. Til dette behøver du heller ikke et hæve-sænke-bord. Tag en stor stak bøger og sæt computeren her på, så har du lavet dit eget hæve-sænke-bord. Når du står her, kan du passe din stol ved lidt frem og tilbage eller fra side til side, så du får gang i venepumperne og ryggen og holder dig i gang. Har du en gymnastikbold derhjemme, er det en god variation fra din faststående stol. Den faciliterer til en masse bevægelse og en god variation fra din vante sidestilling. Din sofa giver også mange muligheder for forskellige sidestillinger, hvor du både kan bruge puder, tæpper, sofabord og chaiselong til din fordel. For alle de førnævnte situationer gælder, at du skal skifte stilling, så ofte du har behov for det. Der er ingen bedste sidestilling, for den bedste stilling er altid den næste stilling, og om du så sidder på en kontorstol, står op, sidder på gulvet eller noget helt fjerde. Find det sted, du føler dig bedst tilpas. Det er det bedste udgangspunkt. Og husk, ret omgivelserne ind efter dig, før du retter dig ind efter omgivelserne. Har du brug for lidt frisk luft eller brug for mere variation, kan du flytte arbejdet udendørs på med jakken og et lækkert tæppe, og du kan nyde forårssolen, imens du arbejder. Når du er færdig med at arbejde, plejer du måske at smutte ned i dit lokale fitnesscenter. Når der ikke er mulighed for dette, så kan du sagtens finde alternativer derhjemme. Det er vigtigt, at du holder dig i gang og får dig rørt, specielt hvis det er noget, du er vant til. Mange øvelser kan laves med kropsvægt, hvor du bruger vægten af din egen krop som modstand. Har du håndvægte derhjemme, kan du også bruge dem til en lang række øvelser. Har du ikke håndvægte, så kan disse erstattes med en flaske vand, sand eller sten, afhængig af hvor meget vægt du vil have. Desuden findes der et hav af træningsprogram på internettet og i app, som du kan følge. Det er bare med at komme i gang. Husk dog kun at lave de øvelser, der føles godt for dig. Vi skal ikke have flere skader end nødvendige i disse tider.
Hvis du ikke er til styrketræning, så har Studenterakademiet lagt 3 yoga-videoer op på vores Facebook-side, som du kan følge. Det er en anderledes træning, som både styrker krop og sjæl. Hvis du har brug for noget frisk luft, så kan en løbetur være vejen frem, eller hvis du flytter træning ud i haven eller på terrassen. En anden måde at få luft på er at lave noget havearbejde. På den måde får du klaret de huslige opgaver, samtidig med at du får en masse dejlig solskin. Både de 4-benede og 2-benede væsener har brug for sol og energi, så smut i de gode sko og gå en lang tur, det er kun anbefalesværdigt efter en lang arbejdsdag. Når det så bliver aften og arbejdsdagen og de huslige opgaver er klaret, er det vigtigt med fritid. Her kan du sætte en god serie, film eller lydbog på og være kreativ. Du kan strikke, hækle eller bare lægge en kabale. Denne periode vi er i er det perfekte tidspunkt at starte et projekt på, det er bare med at gribe chancen og komme i gang. Dit sociale liv er selvfølgelig også ramt af denne situation, og her er det vigtigt at understrege, at man sagtens kan være sammen hver for sig. Men hvad har I lavet i dag? Ring hinanden op på Skype og hygge over en kop te eller aftensmad. Man kan meget over en Skype-forbindelse, så vær kreativ med, hvordan I kan mødes.